en, der hed en falafeldreng. Ja, han var en falafelmand. Han boede falafel, fordi falafel smager så godt. Ja, falafler, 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 falafler. Der var en mand, som på ryggen til en lue. Det er så sjovt at sige falafler, fordi falafler smager godt. Det er med af maven. Det er dejligt at sige falafler, falafler, falafler. Der var en gang en pige. Hun døde, fordi hun ikke fik falafler nok. Falafler, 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 de er seje. Falafler, falafler. Hendes lille pige, hun fik ikke falafler nok, fordi hendes mor ikke havde ingredienser nok til falafler, falafler. En lille pige spurgte læreren, om hun kunne lege falafel, men lege til nej, du skal nej, fordi nu skal vi ikke lege falafel, fordi falafel smager bedre, end du nogensinde har råd til, jo. Jeg måtte ikke spille fodbold, hvis jeg spiste falafler, falafler, falafler. Fordi falafler gør, så hun ikke er så god til at spille fodbold. Falafler, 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 falafler er god og sund, og hvis du spiser dem, bliver du sund. Falafler, falafler, falafler. Det melder af maven, det gør, så du ikke bliver sulten, jo. Falafel smager godt, hvis du bager falafel, man bruger det falafel, fordi falafel smager sindssygt godt, jo. Falafler, falafler, falafler. Hende lille pige, hun døde, fordi hun ikke fik falafler nok. Falafler, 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 falafler.